Velkommen til min hverdag som ingeniørstuderende på AU. Følg med. Ej, hvor er det bare dumt. Ej, det er fucking sjovt med det her. Åh, for helvede. Det er blevet varmt. Er du frisk? Nej. Det er tidligt. Lige nu læser jeg til elektronikingeniør på AU på 5. semester. En diplomingeniør, som er en 3,5-årig uddannelse. Jeg skal i praktik. Eller jeg er i praktik, så vi skal derud. Morgenrutinen er sådan meget baseret på, at jeg gerne vil stå så sent op som muligt. Jeg har alarmer til 6.30, 6.40, 6.50. Og så står jeg op 6.50, og så har jeg 35 minutter. Og så er det ellers bare ved døren. Og der er kantineordning, hvilket er super vigtigt. Jeg læser kemiteknologi på 5. semester her på AU, og lige nu skal jeg ind og mødes med min projektgruppe, hvor vi er i gang med at lave et projekt med en forsker, og vi har ret travlt, fordi vi skal aflevere first draft her den 9. Så vi skal ind og lige have styr på noget data. Godt. Så datatid. Plot vores egen kalibrering. Ja, helt sikkert. Lige nu er vi i gang med at lave vores egen kalibrering på de her sensorer, som vi har testet i laboratoriet og testet udenfor. Fordi vi har fundet ud af, at den kalibrering, vi har fået fra producenten, er virkelig dårlig. Men vi prøver på at få det til at fungere. Var det ikke den her, hvor I ville sige, det var 0? Nej, det er den her. Nå, den der. Signe, det her det er meget nemmere end det, jeg har haft gjort. Ej, hvor er det bare dumt. Sådan. Jeg har lige indsendt min prioriteringsliste til, hvilke forskere jeg godt kunne tænke mig at skrive mit bachelorprojekt med næste semester. Og jeg er mega spændt på, om jeg får tildelt mit første valg, som er ham, jeg skriver projekt med lige nu, som jeg virkelig godt kunne tænke mig at lave min bachelor med næste semester. Så jeg synes, det er mega angstprovokerende. Der er så mange tanker, og det mega irriterende bare at gå og vente her hele tiden. Har jeg altid pladsen i min mund? Nej, du ser okay, super fedt. Vi skal ned og finde min kammerats bil, som jeg kører med, som også læser til elektronikingeniør. Så er det super fedt bare ikke at være alene afsted, fordi at, altså, man er da lidt usikker på sig selv, om man er en god ingeniør. Så det er bare rart, at der er nogle flere, og at man kan sådan spare med, fordi de er på samme niveau som en selv. Godmorgen. Det er da fucking sjovt med det her. Nu vil jeg så afsted. Nå, skal vi gå op til tredje? Det er her, jeg bor. Hej. Jamen, altså, jeg kunne bare komme ind og sætte tingene. Og hvis jeg tænker tilbage på min folkeskole, så har jeg altid været dårlig til sådan dansk. Det er også, altså, eller sådan grammatik. Jeg synes, det var så mega kedeligt. Men jeg har altid synes, at naturfag var spændende. Og jeg ved ikke, om det er fordi, at det er lidt mere konkret. Og jeg kan forholde mig til tal lidt nemmere, end jeg kan sådan noget abstrakt noget. Jeg har aldrig rigtig været sådan bund i tvivl om, at naturfag var det, jeg skulle læse videre. Kemien endte så med at være det, jeg fandt mest interessant der i 3.G. Så det var ligesom også det, jeg endte med. Det var bare, min morfar, han døde i december, der gik 3.G. Og noget af det sidste, han får sagt til mig, det er, oj, han synes, jeg er god med mennesker, og han kunne rigtig godt se, at jeg blev sygeplejerske, ligesom min mormor, og min mor er uddannet som. Og så dør han. Og så står jeg der og tænker, jeg tror, jeg skal læse noget med kemi. Men jeg kunne alligevel ikke helt få mig selv til at slippe tanken om, at jeg skulle være sygeplejerske. Og da jeg søgte ind på kemi, altså her på Kemitek her på Aarhus, der havde jeg det stadig i bagtanken. Og jeg tror stadig, i hvert fald halvandet år efter, gik jeg stadig med tanken om, ej, skulle jeg være sygeplejerske i stedet for. Men nu har jeg sagt til mig selv, at så længe jeg synes, at det vi laver nu, og det jeg læser, og det jeg bruger min tid på, så længe jeg synes, det her det stadig er spændende, så det er det, jeg skal fortsætte med. Altså, min studiegruppe har betydet sindssygt meget for altså, mit liv. Det er jo måske også lidt heldigt, altså, at være landet. Jeg føler mig heldig, og jeg føler mig privilegeret, det har jeg brugt flere gange. Men
at over at være omgivet af så mange gode mennesker, og så søde nogle mennesker, åbne mennesker, fordi alle kom hertil og kendte jo ikke rigtig særlig mange, så vi kendte hinanden. Og nu har vi bare lært hinanden så mega godt at kende. Vi har lige været noget vinterbade og været til saunagus hernede, og var det koldt, piger? Så nu skal vi have frokost. Det er den vigtigste maskine, vi har i hele virksomheden. Kaffemaskinen, Mokko Master. Nu kommer Joachim og drikker kaffe. Det er ikke færdigt endnu. Der skal kaffe til. Der skal kaffe til. This is where the magic happens. Vi vil lave det her kabel igen, fordi vi lavede det forkert sidste gang. Hvad bruger man det til? Jeg ved det faktisk ikke. Jeg synes, det er mega fedt at være i praktik, fordi at i forhold til skolen, så er der mange sådan faststillede opgaver, vi skal lave, og afleveringer og sådan. Og her, der er det mere, altså alt det, du har lært, det får du lov til ligesom at put to practice. Så altså, det her ville jeg jo aldrig have gjort på skolen, men så lærer man sådan nogle cowboy-tricks, og så virker det bare. Og nogle gange, så virker det ikke, det man laver, og så må man bare prøve at nytænke det, og se, om man kan gøre noget andet. Og hvis det ikke virker, så kan man altså bare prøve at bruge mere vold og mere varme. Åh, oh, for helvede sind. Det er godt nok blevet varmt. Det er et masterwork, og det kan man godt se, det er en praktikant, der har lavet den. Det er fandme, det er godt udført. Det med at skulle have et rigtigt arbejde, et voksen arbejde, synes jeg stadigvæk er lidt skræmmende, fordi jeg føler mig ikke som ingeniør endnu. Og det ved jeg ikke, om jeg gør om et år. Og det har også gjort, at jeg har faktisk overvejet at tage civilingeniøren ovenpå, fordi så får jeg ligesom 2 år mere til at modne på. Men jeg har også bare ved at være træt af at læse, så jeg står sådan lidt i tvisten om, hvad det er, jeg egentlig gerne vil. Men jeg tror bare, at jeg kommer ud og prøver at tage et arbejde og se, hvordan det er. Og så må jeg følge efter, om det er det, jeg vil. Eller så kan man jo komme på skolebænken igen. Det er bare lidt svært, når man har fået en rigtig voksen ind, og så går tilbage til SU. Det er fredag, og klokken er 4, og vi har haft en mega lang uge. Jeg synes, det er lidt svært at gå rundt lige nu og vente på at få svar fra, hvem jeg skal skrive bachelor med. Det fylder ret meget, og det kører rundt i hovedet på mig, men det må jeg lægge lidt til siden nu, fordi at, nu skal jeg noget mødes med mine venner, og så skal vi hygge os til fredagsbar. Alt det, jeg har lært, det er bare forkert, eller jeg kan ikke finde ud af det. Det er sådan lidt ens anden familie. Og jeg aner ikke, hvordan man finder en god avocado. Så nu skal vi til at lave mad.